og velkommen til denne her video. Det er søndag eftermiddag. Vi er på vej til City 2. Pigerne skal have taget billeder til noget filmcasting, noget, så se med på videoen. Ja, ej, lige nu er mig og Thomas totalt sultne. Vi har fået sen morgenmad. Jeg tror, vi spiser morgenmad klokken næsten 12. Er det ikke rigtigt, at vi spiser ristet rugbrød? Og jeg troede så, at vi kunne vente lidt med at spise, men nu er vi faktisk ved at være sultne. Klokken er som sagt 14.30. Vi er på vej ind mod City 2, hvor Malle og Fia skal være med til noget fotoshoot, tror jeg det hedder. Der skal tages en masse billeder af Malle og Fia. Og vi får tilsendt de billeder, de tager af en professionel fotograf. Og billederne bliver også brugt til sådan noget, hvis en filminstruktør mangler børn til filmen, fordi Malle og Fia vil rigtig gerne være skuespillere. Og det støtter vi jo selvfølgelig op omkring. Og hvis I vil høre mere om det, så skal I lige over på min anden YouTube-kanal, Sanne Ville Family Sandes Hyggehjørne, der fortæller jeg tidligere i dag om det der med min holdning til børn og at blive skuespiller. Og hvad Sofia tæt har været på at få en stor filmrolle. Det må I lige høre på den anden YouTube-kanal. Men nu er vi på vej til City 2. Og efter vi har været i City 2, skal vi ud og spise og hygge os. Juhu! Juhu! Op her! Så tager vi på Vivaldi på Rus Tog, og så spiser vi aftensmad. Så det bliver totalt hyggeligt søndag, så se endelig med på den her video. Så er vi lige i City 2, og Malle og Fia skal ned og fotograferes. Så det er spændende. Glæder du dig, Sofia? Ja, det er da spændende. Glæder du dig, Malle? Ja? Det ser vi lige på. Ser det på dig. Der kommer et tog, Sofie. Spændende. Der sker noget her til de to. Så fik vi klaret, at børnene blev fotograferet, og det gik så godt. De var så dygtige. Jeg er så stolt af dem. Og nu er vi tilbage på Rus Tog, hvor vi skal spise aftensmad, og lige nu er vi i glitter, fordi Sofie vil vælge nogle øreringe. Ja. Dem her seje. Åh, de er seje. Hvad skal du vælge, Malle? Hvad vil du have, Sofia? Sofia snakker om nogle øreringe. Hun vil gerne have nogle, der er kunstige, fordi hun har ikke rigtig øreringe mere. Det er altså også rigtigt. Prøv at se dem her. Se, jeg gerne vil have. Det er altså kunstige. Prøv at se dem her, Sofia. Det er kunstige øreringe. Jeg gider ikke have dem. Nå. Hvad med dig, Malle? Malle, må jeg se, hvad du vælger? Prøv at tænke på. Er det en kat? Ej, den er da også sej. Skal du have den? Den er for lille. Sofia, skulle du ikke have øreringen? Jeg ved ikke, om jeg skal vælge den her, så man kan åbne. Åh, så kunne der billede af mor og far i. Ej, hvor nuttet. Og Malle. Der er kun plads til to. Malle og Holly måske. Eller Malle og Stine, eller Simone, eller Michelle. Det bliver svært med så mange søskende. Hvad købte du, Sofia? Jeg købte nogle kunstige øreringe igen. Sofia købte altså ikke alligevel halskæden. Hun er svært ved at bestemme sig, ikke, Sofia? Altså, dem her havde jeg på i forvejen, og dem var der også derovre, men det var fordi, det var der, mor købte. Ja, nu købte du nogle kaniner. Ja. Og tro det eller ej, men Malle vil ikke have nogen ting. Malle vil kun have mad. Du er så beskeden. Du ser også helt bleg ud, Malle. Er du helt træt nu? Det ligner et udvidet hoved. Thomas, må jeg lige låne håndspritten? Jeg er lidt hysterisk i de her tider. Så vil jeg gerne lige have, at vi spritter hænder. Nå, men nu skal jeg... Er der nogen af jer, der skal på toilette, Malle? Nej. Nej, hvad med dig, Sofia? Nej. Hvor skal det... Jeg ved ikke, om der er glimmer i den. Så er det plastik. Jeg ved ikke, om... Prøv lige at dufte til den. Den dufter seriøst akustisk. Ja, så skal den bare hælde eller tryk. Tryk. Det er den der håndsprit, vi lige har købt, Thomas. Ja. Jo, vil du sælge dig nu, Malle? Hva? Prøv lige at komme med den, skat. Jeg skal lige prøve at vise den. Ja. Den her, den dufter totalt af kokos. Er det ikke rigtigt? Jo. Det er godt at spritte hen, ej. Kan du købe den? Ja. Hvad så? Skal jeg så tage de her øreringe? Der sker noget med ja, dem. Ja, du kan tage dem i den her. Må jeg lige se kaninøreringene, skat? Ej, hvor er de smukke. Må jeg se den? Ej, hvor er de smukke. Mor, du kan sætte dem i denne her, så kaninerne har været i, så de ikke bliver væk. Okay. Altså, det kan ikke falde ud, når de sidder fast. Nej, det gør vi. Det gør vi. Nu vil jeg gerne pakke min ørering ind. Ej, den er blevet ved med at falde af. Jeg vil gerne pakke sin ørering ind. De gamle, som jeg allerede havde. Nå.
Nu skal jeg prøve at pakke ned. Har du noget tape, eller det, som jeg brugte før? Ej, men det er lige meget. Nu tager jeg ned tasken. Jeg synes, min ørering er flotte. Din ørering er så flotte. Altså, jeg synes, de er flottere end de andre. Men der er bare ikke så mange ører i. Men der skal jo være to. Synes, de er flotte til dig, Sofia? Det var fint. Se, nu er der cola. Åh, mand. Nu hjælper det. Er det ikke dejligt, Malle? Jo, men det er koldt. Det er nok en, der kom til at gå igennem butikken med noget tøj. Det var sødt af dig, skat. Jeg tror, vi alle sammen mangler noget energi. Vi skulle have taget noget chokoladetasken. Et eller andet børn også kunne få noget energi. Ja. Var det hårdt at få taget billeder og være helt træt? Jeg synes, I klarede det så flot. Er der nogen, der fortæller, hvordan det var at få taget billeder? Ja, Sofia, var det svært? Nej. Hvad skulle I gøre? Altså, vi skulle gøre, som hende der Maja sagde. Ja. Men hvis vi ikke kunne, så kom hun lige ind og rettede på os. Altså ikke som rette, men altså, flyttede lidt rundt på os. Ja. Inden de tog billedet, selvfølgelig. Ja. Og så på et eller andet tidspunkt, der skulle vi hoppe op og lave et hjerte eller thumbs up. Ja. Var det sjovt? Ja. Det var godt. I er sej. I er så sej. Ja. Og hvad med dig, Malle? Hvordan synes du, det gik? Var det svært? Nej. Nej. Det så nemt ud, i hvert fald. Det så også sjovt ud. Det er sjovt ud, ja. Jeg synes som sagt også, det gik så godt at stå i baggrund og se Malle og Fia få taget billeder. Og synes du ikke, Thomas? Jo, det gik så fint. Var du ikke stolt der? Jo, jeg synes, de gjorde lige præcis, hvad de skulle. Vores piger, det er dejligt. Ja, så er vi her og venter på maden. Vi skal have lidt aftensmad her på Vivaldi. Og Malafia, hvad har I bestemt? Nachos. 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 Og hvad skal vi have? Vi skal have cheeseburger. Cheeseburger. Vi sidder lige og snakker om den fotoshoot, den casting, I var til. Ikke? Hvordan skulle I gøre? Skulle I stå i en ramme, Malle? Hvordan skulle du gøre i rammen? Skulle du lave fjolleansigter? Og hvad var Maja sagde, du skulle sige, Sofia? Var det brudskid? Brudskid. Og hvad skulle du sige, Malle? Abesnot. Okay. Jeg tror, Maja, hun er god til at få børn til at grine, ikke? Ej, skal vi ikke lege 1, 2, 3, nu? Kan man godt, det er så mange. Det ved jeg. Ja, det kan man godt. 1, 2, 3, nu. Nej, det hedder sten, saks, papir, nu. Okay. Sten, du pakker mig ind. Sten, saks, papir, nu. Må du bedanke mig, fordi jeg har sagt det. Jeg vandt det. Far, du skal også. Ja, men det var fordi, jeg røg ud før, men... Nå, okay. Nej, fordi man har altid med, så man røg ud. Sten, saks, papir, nu. Ej, man kan jo ikke finde ud af, hvem der vinder. Nu. Jeg er vant. Jo, jeg er god til den sten. Sten, saks, papir. Nu. Det kan du ikke. Hvad er det der? Det er regn. Ej, det duer ikke, Thomas. Det gælder ikke. Det er ikke mad. Saks, papir. Nu. Ej, er der kommet. Hvad hedder de der på? Åh, nu skal vi lige på de her farlige brødknive. Er der pære, jeg har set på dig? Det ser godt ud. Det er en cheeseburger. Så lækker, tak. Jeg piller lige de der stærke jalapenos. Jalapenos. Hvem er faktisk her? Vil du smage? Ej, Malle, dem skal du altså ikke smage. De er rigtig, rigtig stærke. Skal vi se, om du synes, den er stærke? Jamen, det er det. Og vi har fået cheeseburger. Værsgo. Og salatmayonnaise. Ej, hvor ser det godt ud. Jeg skal da lige have et billede til min Instagram. Ja. Er det hyggeligt at være ude at spise, Pia? Jeg synes, det er så hyggeligt. Er det hyggeligt? Og ved I hvad, I var så dygtige i dag. Det var så flot klaret. Ja.